folkens. Jeg løber tør for idéer til, at, til hvad jeg skal lave på kanalen her, så I må gerne skrive ned i kommentarboksen, hvad jeg skal lave. Hvad jeg synes, jeg skal lave. Og bare roligt, jeg er ikke ved at blive syg. Jeg er bare meget træt lige nu. Ja. Så kom nogle forslag til, hvad jeg skal lave. Hej.